Ja. Et atom er opbygget af elementærpartikler, som er neutroner, protoner og elektroner. Der er en kerne med protoner og neutroner indeni, og elektroner, der fiser rundt udenom. Protonens ladning er en positiv ladning, og elektronernes ladning er negativ ladet. Atomet indeholder lige mange protoner og neutroner, og så er atomet elektrisk neutralt. Isotoper er atomer med samme antal protoner og et forskelligt antal neutroner. Massetallet er hvad nukleoner vejer. Vi har et eksempel. På begge atomer kan man se, at de har samme elektroner, men inde i kernen er det forskelligt. Og vores første eksempel. På det første billede af figur 8 kan man se, at inde i kernen er der 3 protoner, men kun 3 neutroner. På eksempel 2. På det andet billede kan man se, at inde i kernen er der 3 protoner og 4 neutroner. Og hvad bruges de to isotoper H eller C og H til? Jamen, carbon bruges i naturen, og det er et radioaktivt atom. Og H, det er jo så hydrogen. Og der er 3 former for isotoper af et grundstof i hydrogen. Og de 2 af dem forekommer i naturen, og den sidste er radioaktiv. Det skal lige sige,